verden derude. Nu går vi herind. Du får også lige en her. Tag den. Nu. Ok. Ses Ses, derude. Bille. Ja. God rejse. Tak. Det er pænt mørkt herinde, hva'? Vi er nødt til at bruge lys. Puha, hva'? Den optager. Sådan er det. Så kan jeg sgu lære det. Det er ret ondt i røven at sidde herinde, faktisk. Man sidder faktisk ret bekvemt. Det er ikke så godt sted at sove, tror jeg. Hvis jeg skal være ærlig. Men jeg må leve med det. Mine venner har forladt mig. Jeg stinker også lidt af Café Nemoland. Ligesom luften herinde er helt fugtig nu. Det er så døren. Den er plastik. Så er der sådan en sjov ting. Der. Og så får jeg helt sådan den her om i ryggen. Den er pisseirriterende. Man kan tænde for den. Jeg er slukket for den faktisk. Det er mest behageligt. Så får man ikke den der kolde bris i hovedet faktisk. Så det er så mit liv fra nu af. It's my life, it's my life. Nej, det går ikke. Jeg er blevet kold i ryggen, og det går ondt i røven, og det er svært at trække vejret samtidig. Det er ret irriterende. Og man bliver helt træt. Jeg ved, hvornår de andre lukker mig ud.